kiss for you. Ah, sikke en dejlig dag, altså. Det er lige til at hugge noget træ og sådan noget der, og plukke lidt blomster. Kom her, lille ven. Hvor er det bare en dejlig dag i dag. Ah, men altså, jeg glæder mig så meget til at vise Mikkel, hvad jeg har fået skrabet sammen her. Emil, hvad laver du? Hej, Mikkel. Hej, hvad? Jeg synes også bare, det er en super dejlig dag. Jo, altså, jeg har hugget noget træ og fundet der nogle blomster og sådan noget. Ja, hvad skal du være? Hvad har du gang i her? Det er bare mine venner. Okay, kan du give et navn på dem alle sammen, eller hvad? Sigrid, Albert, Simone... Ej, Mikkel, det kan jeg altså ikke. Okay, prøv at, så jeg der ser med, bare gå ned og så skriv alle de navne, I kan i kommentarfeltet. Men Emil, ved du hvad? Jeg tror, der er 12 dyr her. 12 så dyr. Hvis I skriver 12 navne, ja. Lige hvad, så er I bare så seje. Prøv at se, om I kan komme på 12 navne. Det kunne faktisk være ret sindssygt. Hvad sker der, Emil? Hvad? Ej, det kan du da ikke, det der, Emil. Du kan da ikke bare flyve rundt med dem. Ej, Emil. Ser det ikke sjovt ud? Jo. Ej. Der var en gris, der faldt ned, Emil. Nu står det. Emil. Nå, Emil, hvad er det, vi skal? Altså. I dag, Mikkel, der har jeg noget rigtig spændende til. Ej, Mikkel, prøv at se de der kyllinger. Ej, ja, de sværger bare ned. Emil, du har noget spændende, eller hvad? Det har jeg nemlig. Okay, er du klar, mesterdetektiv Mikkel? Ja, jeg er så klar. Prøv at se her, Mikkel. Aha. Prøv at se her. Ja. Hvad er det? Hvor, Emil? Er det et L? Det er et L, Emil. Det er et L. Det er et L, det er et L. Hvad? Ja, Mikkel, det er det. Okay. Men ja, okay. Jeg kan lige hurtigt gå. I dag, Mikkel, der skal jeg simpelthen vise dig noget sejt. Hvad vil du vise mig? Hvad jeg vil vise dig? Noget sejt. Prøv at se her. Ja. Hvad skete der der, Emil? Det var ikke meningen, det der. Okay, men det så faktisk ret sejt ud. Ja, men det er fordi... Okay, se her, Mikkel. Prøv at navngive en ting for nøgle. Hvordan kan jeg gøre det? Nej, okay, Mikkel. Vi siger bare, at... Okay, prøv lige at komme. Skal vi sige, at for at du kan åbne kisten, så skal der sætte sådan der med blomster og to æg herude. Ja, okay. Okay, er du klar? For man kan åbne hvad? Prøv at se, nu tog jeg en blomst ud, ikke? Nå! Prøv at se, der er en blomst i. Så åbner den. Altså, så åbner døren, eller hvad? Ja! Når du ser lige kisten, for at åbne kisten, så skal man gøre sådan der. Okay, så det vil sige sådan der. Og så kan man bare lige gå hen sådan her. Bup! Hey, så er der hul ind. Hvad hvis jeg lige gør sådan her, Mikkel? Kan du så lige finde ud af at åbne det igen? Der. Sådan der. Sådan, Mikkel. Okay, det er faktisk mega cool. Det er så nice. Okay, så det er faktisk... Kan man lave sin egen kode? Det kan man jo faktisk. Så det er på en eller anden måde sådan en, hvad hedder det, hemmelig dør-agtig. Og så hvor at man... Ja, yeah. Okay, det er faktisk ret cool. Så hvis man har sådan en hemmelig base eller sådan noget, så kan det jo sådan set, hvis det er et bjerg, ikke, så kan man bare lige gå hen og så. Emil, har du taget blomsten? Hey, ja. Sådan er, så kan man bare lige gå hen, sætte den ind og så, whoopty, og så gå herind, og så lige sætte sin blomst igen. Whoopty. Men jeg prøver lige at gøre den igen. Okay. Prøv lige at åbne døren. Nej. Gå herhen, stå her og åbne døren. Okay. Nej, skal til. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, go! Ej, Emil! Jeg tager den igen. Jeg lukker døren igen.
Sådan der. Ej, men det er faktisk mega cool. Har du flere af sådan noget, du vil vise? Oh my god. Nice, jeg opdagede også, at der var sådan noget i min inventar. Sådan noget forskellige døre og sådan noget der. Det ser ret nice ud. Okay, er du klar til at se den sejeste dør, jeg nogensinde har set? Ja. Her, der skal vi altså bruge en tryllestav. Den her? Ja. Okay. Okay, det er du klar? Det er bare i orden. Ja, yes, jeg er klar. Okay, er du klar? Prøv at trykke på midten med en tryllestav derpå. Hvad? What? Ej, det er for creepy, det der. Er det ikke sindssygt? Hvad? Det er jo alt for creepy, det der, Emil. Det er jo alt for creepy. What? Okay, så der er altså... Ja, det er ret sejt. Synes jeg. Du skal også se noget sejt her. Hvad skal jeg se? Er det en anden slags? Ja. Okay. Prøv at se her. Så står du bare herop, og så åbner du bare kisten. Hvad? Så er man hernede. Hvordan kommer man op igen? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Hov. Men det er faktisk mega smart. Så kan man bare... Whoop, sådan teleporteringsagtig dims. Ej, det er fedt. Det er virkelig fedt. Der er alle mulige forskellige måder. Det er jo så nice, det her. Okay, er du klar til at se en endnu mega nice en? Yeah. Altså, det her, det er faktisk meget Harry Potter-inspireret. Er det? Ja, fordi Mikkel, der er også den her. Hvad er det? Hvis du har set Harry Potter, Mikkel, så ved du jo, at Harry Potter kan løbe igennem en væg. No. Oj, det er fedt. Oj, det er rigtig fedt. Kommer vi til at kunne løbe igennem den? Nej, vent. Se her. Se, det kan man ikke, vel? Man skal nemlig være rigtig hurtig, ikke også? Skal man det? Det går, Mikkel. Ja. Så prøv at se her. Så lige lidt mere til løb, måske? Nej. Prøv nu. Emilie gjorde det. Ja. Så prøv at drikke et glas mælk, Mikkel. Jeg har ikke mælk. Så kan du ikke igen. Ej ja. Ej Mikkel, hvad hvis du slår mig derind i? Skal jeg prøve? Så, 3, 2, 1, go. Ej, vent, jeg var lige lidt langt fra dig. Nu! Nej. Kom så! Kom så! Ind igennem muren, Emil! Det. Nej, okay. Sådan der, nu kan det være, jeg kan. Skal du ikke gå? Ej, det tror jeg altså ikke, Emil. Jo, det skal bare være sådan, så at jeg ikke bange, og så lander, og så går ind. Det skal være sådan lige her. Ej, det virker altså ikke, Emil. Jo, det gør! Okay. Løb, Emil! Prøv du lige at gå i game mode 0. Okay, så løb. Nej. Prøv at hop og løb. Nej. Ja. Og jeg gjorde det for sent der. Go! Jeg kan godt lide, at du siger, og det er jo bare slet ikke tæt på. Det jamen, tror jeg... der er jo mere, Mikkel. Er der mere? Ja. Faktisk også Harry Potter. Er der mere Harry Potter? Ja, prøv at komme. Hvor er du? Okay. Skal vi herned? Nej, vi skal lige finde en grotte. En grotte?
Det ved jeg ikke, hvor jeg er. En grotte. En lille bitte grotte, du. En lille bitte grotte. Jeg ved ikke, hvor... Jamen, jeg ved ikke, hvor der er grotter. Hov, sådan der. Der er en lille hestefyr der. Hej, hest. Har du aldrig spillet Minecraft før? Nej, det har jeg faktisk ikke, Emil. Det var da mærkeligt, hva'? Ja. Jeg har faktisk aldrig spillet Minecraft før. Overhovedet ikke. Det har jeg aldrig gjort. Og Emil, hvad er det for en grøn dims? Hvad? Hvad er det for en grøn dims, der er der? Okay, au. Der er ved at være skovbrand. Ja, Emil, den skal vi jo så stoppe, ikke også? Du kan jo ikke bare stå og kigge på den. Sådan der. Perfekt, men har du fået en grotte eller sådan noget? Ikke nu? Ja. Okay. Bare tage ved til mig, Mikkel. Jamen, jeg ved godt, hvor du er. I know where you are. Lige her, du. Sådan der. Okay, hvad skal vi bruge en grotte til? Ikke gå ind i den der endnu. Bare okay. Stå og kigge på den, okay? Okay. Sådan der. Okay. Gå ind i ilden. Kig op. Og hold din mus på noget, der er markeret derop. Og så shift. På noget, der er markeret? Okay, kig her. Hvor er der noget, der er markeret? Så du ikke, at det var markeret? Næh. Nå, men det virkede i hvert fald. Det var ret fedt, det der faktisk. Så kan man bare komme op fra en grotte af sådan, eller hvad? Ja. Yeah. Kan man så også komme ned igen? Ja. Yeah. Nej. Jo, du skal pege ned mod døren, Mikkel. Okay, prøv lige at se her, Mikkel. Hvis jeg lige putter... Prøv lige... Mikkel! Ja? Hvad med det? Se her. Bang, ikke også? Hvis du så står her, så kan du godt se, den er markeret. Ja. Se. Det er den, man skal kigge op mod. No! Wow, okay. Det her, det er for crazy. Det er nice, det her. Wow, den var mega fed, den der. Sådan, Emil, hva'? Jeg vil sige, min yndlingsdør, det er nok den her, Mikkel. Hvilken? Hvilken der? Ja, den er ret fed. Men Emil, var det, eller hvad? Ja, det var det. Det var det simpelthen. Okay, det der, det er altså også min yndlingsdør. Den der, hvor man lige bruger en tryllestav, og så bliver hele moren sådan blablabla. Det er min yndlings. Men i hvert fald, så håber vi, I kunne lide den her video. Og så husk det lige at smide et kæmpe stort like på den her video. I gør også, Emil. Vi bliver en del af Trier-familien også. Altså, hvad laver du, hvis du ikke allerede har subscribet, ikke også? Altså. Ej, Emil, du... Hvad? Du skal ikke børge, Emil. Emil, ikke noget til at se. Sådan der. I hvert fald, så hvis du subscriber, så har du muligheden for at blive nævnt i en video, ligesom den. Ah! Du dræbte mig, Emil. Åh, oh, ej. Eller, jeg mente ikke, at jeg ville grine. Okay, men ja, ligesom den her person her. Og ja, det den måde, du subscriber på, det er faktisk bare ved at trykke på den røde abonner-knap og på klokken lige bagefter. Og ja. Ellers så kan du jo sådan set også bare subscribe ved at trykke lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer lige her. Og den er ret nice, så tjek den ud. Og så tjek vores hjemmeside ud, der er link i beskrivelsen. Husk at være god mand, der skal være plads til det. Vi ses alle sammen.